I dag er det nyt, for vi spiller Gear Wars. Ja. Lad os lave en TNT-kanon. Asbjørn, er der et får, der løber om bag dig? Det er mig. Vi skal lave en TNT-kanon. Pigments. Nej, jeg skal være for. Nej, vi skal være ulve. Nej, vi skal ikke. Jo, der. Hey. Vi er edderkopper. Prøv at se. Han er ned. Asbjørn, han er en edderkop. Tager du mig? Jo. Hvorfor ikke? Kom med den! Hvad er der? Politiker Asbjørn, det var din bedste ven. Hvor? Fedt. Hvem er din bedste ven, Asbjørn? Asbjørn, hvem er din bedste ven? Asbjørn! Hvem er din bedste ven? Hvad? Nej? Altså din allerbedste ven i hele verden. I et par minutter. Altså fra til der vi var i vuggestue til nu. Ja. Men Nilla, ham taler du ikke med. Eller han har været hjemme med mig. What the... Asbjørn, hvor er du? Din blazer. De har de ikke nu. Ja, det er Skittles. Skøl. Nej, Skittles. Toby, jeg prøver lige at samle. Kom med min jernblok. Hvad er det her? Kan I se det? Ja. Det er din. Asbjørn, spawn en ny en, så vi kan blive ham. Toby, vi får nu. Nej, jeg vil ikke have den. Asbjørn, vent! Ulvehop! Jeg ved, hvad jeg skal være. Okay, jeg kommer med noget. Tobias skulle betale penge for det her hus. Nej. Ej, hvor fedt. Ja. No! Nej, på Asbjørn! No! Nå, YouTube, det var den her runde. Vi ses i næste episode af Gear Wars. Jeg hader det her pis.